Her i den her installation, der har vi op på taget cirka 8,5 kW solceller, som er, den ene er mod sydøst, og den anden er mod sydvest. Og det vi har yderligere i den her installation, det er, at vi har selvfølgelig en inverter og et batteri, og der går vi ind lige om lidt, fordi vi har selvfølgelig også en Solar Manager. Og Solar Manageren, den styrer nogle forskellige ting i huset, blandt andet også den her spag, som kun får lov til at køre med overskudsstrøm fra solcellerne. Men lad os lige prøve at rende ind til inverter og batteriet, fordi at til et solcelleanlæg, der skal man selvfølgelig have en inverter og et batteri. Og udover det, så har de faktisk også en ladestation, og den sidder faktisk lige herinde bagved. Der har vi installeret en Easy lader, og den står selvfølgelig lige og lader elbilen nu her, og den bliver styret af Solar Manageren, sådan så at den primært bliver ladet op med overskudsstrøm fra solcelleanlægget. Herinde i teknikrummet, der har vi så installeret en Fronius Gen 24 inverter. Og udover det, så har vi også en anden Fronius inverter. Den tager nogle andre solceller, der ligger op på et garagetag. Og så har vi så 2 stakke med BYD. Og det er så det, der ligesom styrer hele huset. Og sammen med Solar Manageren, der er vi faktisk over 70% selvforsynende på et helt år. Udover både ladestationen og hele batteripakken her, der styrer Solar Manageren også noget gulvvarme på udvalgte steder, fordi man har noget elgulvvarme inde på badeværelserne. Det kan den også styre, sådan så i sommerhalvåret, der kører varmepumpen, som også er inde i bryggerset. Så får varmepumpen slet ikke lov til at køre, så er det faktisk udelukkende elgulvvarmen, der kører. Men den kører 99% kun på overskudsstrøm fra solcelleanlægget. Men det gør lige, at de der klinker på badeværelsen, de er lige lidt lune, så man ikke render og fryser om fødderne. Og ellers så styrer den selvfølgelig også det varme vand fra varmepumpen. Så Solar Manageren går hele tiden ind og styrer, hvad skal lige have strøm i den prioriterede rækkefølge, man nu har valgt. Er det elbilen, der skal lade op? Er det batterierne, der skal lade op? Er det varmepumpen, der skal starte op og lagre noget varmt vand? Eller er det de her elgulvvarmer rundt omkring på badeværelsen, der skal have lov til at tænde? Så det er bare en rigtig god løsning, og det er et eksempel af mange.